aktiviteten er gået i gang, ikke? Så kører vi. Innovate selvfølgelig. Det er det fedeste terræn der. Det er planen, jeg skal helt derop. Spørgsmålet, om jeg kan løbe hele vejen. Kan jeg nok ikke. Taget i betragtning med vejrtrækning allerede nu. Min varte, så man kan finde vej. Kan vi se udsigten til den anden side. Og byen, hvor jeg kommer fra. Og vi holder en pause.